the test driver saw me and, well, things escalated. What's happening? I'll call you back. Make that test driver pull over. The Crew er et online open world bilspil, hvor du frit kan køre rundt i en miniatyrudgave af USA. Det har samme karakteristika som andre massive multiplayer online MMO-spil, hvor du skal høste experience points XP til dig og din bil. Det sker gennem historiemissioner, som selvfølgelig kræver, at du har et bestemt niveau eller level for at kunne deltage. Har du ikke en tilstrækkelig opgraderet bil, så er din mulighed for at samle XP at udføre nogle af de mange udfordringer, der findes rundt om i den store åbne verden. Dermed er der også lagt op til et bilspil, du skal forvente tager omkring 30-40 timer at gennemføre. You better end this soon, man. I think Troy got wind of our plan. Du er Alex Miller, der netop er kommet ud af fængslet efter at have afsonet en straf for at have slået din bror ihjel. En forbrydelse, du ikke har begået. Du bliver kontaktet af FBI, som giver dig et tilbud, du ikke kan afslå. FBI ønsker at fange en gruppe betjente, du ønsker at få hævn over banden 510, der har skabt et fællesskab gennem gaderæs. Selvom det hele er gennemsyret af et moderne hipster-look, så er det ikke historien, der kommer til at bære spillet igennem. Jeg valgte at starte med en Nissan 370Z, efter at have prøvet forskellige amerikanerbiler, som mest føltes som en mursten på rulleskøjter. Det er heller ikke, fordi 370Z'eren ligefrem brillerer, og den minder på ingen måde om, hvordan den rigtige udgave kører. Det kan selvfølgelig være, fordi du i bedste RPG-stil skal opgradere din bil, så den bliver bedre. Der er forskellige former for tuningsdele, der både forbedrer acceleration, tophastighed og håndtering. De går selvfølgelig hånd i hånd med de sædvanlige stylingselementer. Du kan både vinde og købe de forskellige tuningsdele. Her er der igen mulighed for at benytte rigtige penge, hvis du synes, at de enkelte løb er lidt for vanskelige. Specielt i multiplayer har det karakter af pay to win. Hver enkelt historiemission har en sværhedsgrad udtrykt i level, og har din bil ikke mindst samme level, så skal du rundt til de forskellige sideaktiviteter for at skaffe point nok. Der findes overalt udfordringer, hvor du skal komme først, køre slalom, hoppe længst osv. Du kan vinde guld med 5 point, sølv 3 point og bronze med 1 point. Det hjælper dig alt sammen til at få din bil i et niveau, hvor du har en chance for at vinde over den gummiagtige AI. Det er også den store industrielastik, der er benyttet til at skabe en oplevelse af, at spillet forsøger at snyde. De andre trafikanter undgår dine modstandere, mens de stort set ignorerer dig. Det samme gør sig gældende for kollisionssystemet, der virker som om det er baseret på at rulle en terning. AI-spillerne kan med en præcis styring undgå forhindringer, hvor jeg nærmest kører rundt i en katastrofemagnet. Det, som jeg kunne få til at fungere, var en meget aggressiv kørestil, hvor et par bevidste shunts mod stationære objekter som regel kunne sikre mig en sejr. Takedown-missionerne var specielt problematiske. Uanset hvor meget min bil var opgraderet, så kørte modstanderen altid hurtigere, så det var et spørgsmål om at skyde genveje for at kunne gennemføre missionen. Bevæger du dig uden for historien, så er der masser at opleve og masser af udfordringer rundt omkring i mini-USA. Det er imponerende varieret, og Ubisoft har presset rigtig mange seværdigheder ind. Du oplever mange af de landmærker, som har gjort byer, stater og USA som helhed berømt. Hver gang du støder på landemærkesymbolet, så får du et klip med fakta om den seværdighed, du har fundet. Der er også masser af dyreliv afhængig af området. Nogle gange er det køer, der græsser på marken, hjorte, der springer over vejen, eller en bjørn, der trisser rundt i skoven.
Som open world, så er det varieret med aktiviteter, som du kan deltage i eller blot køre forbi. Selvom der med titlen The Crew er lagt op til et fællesskab, så er der i spilmekanismerne ikke noget særlig understøttelse af dette for et spil, der samtidig kræver du online. Faktisk har jeg mest benyttet online-funktionaliteten til at finde et crew, som var bedre end mig, så jeg lettere kunne gennemføre en historiemission. Det er nemlig sådan, at bare en af de fire, der kan deltage, vinder, så vinder hele crewet. Derudover så er det småt med MMO-delene, som ellers har fungeret udmærket. The Crew er samlet set et rigtig fint open world bilspil, hvor du har mange timer sjov, også selvom du spiller helt alene. Ubisoft har anvendt deres succesfulde skabelon fra Far Cry og Assassin's Creed, der også i 2014 blev brugt på Watch Dogs til at skabe nye omgivelser, hvor du kører i bil. Ambitionerne er til stede, og for alle som elsker bilspil, så er der både masser af biler og masser af aktiviteter. The Crew sniger sig ind på en vurdering på 4 ud af 5. God fornøjelse.